Så er vi i Maja til optagelsen af båd i 2009. Det her, det er Flemmings båd. Den var i 36. Navnet på båden er en Ranja. Ja. Og vi så lige Brian Munk. Vi kom lidt for sent herude i dag. De skulle tage båden op kl. 8, men vi var ved en 10-tiden. Så det var lidt mukken herude, hvis man kan kalde det. Men vi fik da Ranja op. Og her ligger hun så. Eller står, ja. Faktisk den er lidt beskidt. Den skal vist snart vaskes. Så er 36. Hvad så, Brian? Så synes du om det med at tage båden op? Røvkedeligt. Okay. Okay. Ja.